essensen af en lønforhandling, det er, at når man snakker løn, så tager man egentlig en samtale om min egen værdi for arbejdspladsen. Man skal argumentere for, at man har en værdi, og hvor stor den er i forhold til dem, man kan sammenligne sig med, både på den arbejdsplads, man er på, men også på sådan dem, der arbejder rundt om hjørnet, og hvad man nu ellers kan sammenligne sig med. Og det gør nogen trygt. De synes, det er en fin ting at gå ind og lige snakke lidt om, hvor god jeg er. Andre, de har det lidt sådan, behøver man virkelig det? Og så er der den gruppe, der synes, det er decideret angstprovokerende. Det har de simpelthen bare ikke lyst til. Men det er det, man skal. Man skal gå ind og argumentere for, at man har en høj værdi for arbejdspladsen. Den vigtigste forberedelse til en lønforhandling, det er, at man tager en alvorlig snak med sig selv om, at man faktisk vil lønforhandle. De fleste manglende resultater, det er fordi folk simpelthen ikke sætter sig ind til bordet. De tager ikke forhandlingen. Det bliver ikke lige og ja og nej, og så fik man ikke lige styr på, hvornår det var. Så den der ulyst til at forhandle, det er faktisk det vigtigste at gøre op med. Det er, at man siger til sig selv, det vil jeg, og jeg vil lave det stykke arbejde, det kræver at gennemføre det. Når man så går ind og forhandler løn, så vil man jo gerne have en god lønforhandling. Der er det helt afgørende, at man forbereder sig. At man ved, hvad det er, jeg skal have styr på, når jeg går ind, hvad er det, jeg ikke skal have styr på. At man lige skriver det ned, hvis man ikke er god til at huske. Fordi det, der er helt afgørende, det er, at når man så sidder til mødet, at man faktisk husker sin forberedelse, og man gør det, man har planlagt. Altså, hvor banalt det kan lyde, så svarer det lidt til, at man går til lægen, og man har tre ting, man skal spørge om, og man kommer ud med svar på den halve. Fordi man fik ikke spurgt, der skete et eller andet, der gjorde, at man ikke fik spurgt. Så det vigtigste er, at man ved, hvad man skal igennem, og faktisk bliver siddende, indtil man kommer igennem det. To ting, jeg synes, folk tit gør. Og man kan jo ikke sige, det er forkert, men to snubletråde i forhold til at forhandle løn. Den ene er, at man går ind til lønforhandlingen uden faktisk at vide, hvad kan jeg kræve. Altså, man ved det ikke. Det bliver diffust, man er usikker på det, og det vil sige, når ledelsen så spærer øjnene op og siger, det er helt vildt det der, så bliver man usikker på, om det faktisk er helt vildt, og så giver man sig lynhurtigt. Og så er det svært at komme op igen. Så det er den ene fejl. Den anden fejl er, når man sidder hjemme ved køkkenbordet og skal forberede det her, at man får snakket sig selv ned, at den forhandling, man tager, hvor man giver mest, det er faktisk den, man tager med sig selv på forhånd. Man siger, jeg vil have 3.500 mere om måneden i løn. Ej, det er så aldrig hørt om nogen, der har fået 3.500, jeg kunne også sige 1.400, og så går man ind og kræver 750. Altså den der, at man snakker sig selv ned, fordi man bliver usikker. Så den del, der hedder, Hvor er du henne i forhold til de andre, og hvad kan du? Og man ikke i kroner og øre, så i hvert fald i kroner, hvad kan du kræve i forhold til de andre? Det er vigtigt at få styr på. Har du lyst til at lære at forhandle løn? Så kom på de kurser, hvor jeg fortæller i 3 timer. De 3 timer bruger jeg på at fortælle, hvordan gør man det her i praksis? Hvad er det, du skal forberede? Hvad behøver du ikke at tænke på? Og så prøver vi simpelthen at køre en forhandling igennem. Så går man ind ad døren, sætter sig ned. Hvem siger noget først? Noget, man ikke lige har tænkt på. Hvad siger man, når ledelsen skriger og griner over det, man sagde? Og hvordan går man det hele taget videre derfra? Den gode nyhed er, det kan læres på 3 timer.